Okay. Ja. Filmer du nu? Jeg filmer. Altså, vi ved, at oxidationstallet for H, det er 1. Ja. Altså fordi, at vi har 3 tal hernede, der er 3 H'er, så skal vi have udlignet oxidationstallet. Så derfor behøver vi der står 3 plus her, egentlig. Så skal vi have minus 3 ind. Og så over ved CLO, der er minus 2. Ikke? Jo. Og CL skal så matche. Det er fordi, vi har en ladning her. Og det er den, vi skal have udlignet. Så hvad gør vi, Jonas? Så vi sætter 1 plus derop. Plus 1. Ja. Så bliver den. Så giver det minus 1, ja. Og så vil... Så det er så det, vi har der. Ja. Og N2, den er 0. 0, ja. Og CL minus R plus. Og minus 1. Så sætter vi lige de her streger, hvor der ser, at det passer det hele. Så kan vi se, at herfra er Der går 3. Den går 3 ned. falder 3, ikke? Ja. Falder 3. Og CL Falder 2. Det er for... Hvad? rigtigt. Det er da rigtigt. Jo, men det er fordi, den stiger 3 jo. Den stiger. Sådan er det. Stiger 3. Ja. Og så skal vi tjekke Om det passer på begge sider. Ja. Ja. Og herover har vi. Nu ser det bare lidt ud. Nå, men så skal vi sætte op foran. Så skal vi gange. Nå ja. Så skal vi sætte. Bare sgu, ja. 2. 3 3. der. 2 og 3. Og så skal vi tjekke om. så 2 gange 3. Nej, vi har jo ladning af 0 der. Vi skal tjekke om ladning er det samme på hver side. Så vi har 3 gange. 3 minus her, og 3 minus herover også. Og det er, den er neutral og neutral. Så det skulle gerne gå ud med Så det passer. Ja.